Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersyn i Skanderborg. Jeg vil fortælle jer om, hvordan I forbereder jeres syning ved at få stofferne vasket og komme godt i gang. Der kan være nogle udfordringer med metervarer, f.eks. jeansstof og indigofarvede varer. Der kan man være uheldig at komme til at vaske forkert. Vi får jo rullerne hjem sådan her langt det meste, hvor de er dublerede og ligger foldet på rullerne. Og denne her foldkant kan nogle gange blive ret skarp. Enten hvis det er et tynd viskose, så er det sådan helt en stram fold. Eller hvis det er som her et overdejet stof, altså et stof, hvor der er meget farve i, så kan det give sådan en lidt lysere stribe. Derfor er det vigtigt, at vi får behandlet stoffet rigtigt, inden vi går i gang med at sy. Så når du skal vaske dit stof, så for at undgå det her stykke stof, har jeg vasket på almindelig 40 grader og med almindelige omdrejninger. Helt almindelig vask. Og desværre, så er det altså ikke det bedste. For prøv at se her, hvordan foldkanten, når jeg bare har proppet mit stof ud, ligesom jeg havde fået det med hjem i posen, og lægger det ind i vaskemaskinen, jamen så kan man simpelthen få markeret stoffolden så groft som det her. Og det er fordi, det her er sådan en jeans, som er overfarvet, og det er meningen, at den skal bearbejde i vask. Men det vil vi jo først have frem, når vi har syet vores ting. Så for at undgå de her folder, som enten kan være i foldkanten, eller nogle gange kan komme sådan helt skævt på stoffet, som det har ligget i maskinen, så er der en metode, jeg vil vise jer her. Se, nu har jeg her et frisk stykke stof, lige rullet af rullen. Så lægger jeg det ret mod ret. Sådan her. Og så rier jeg det nu sammen på de tre åbne sider, så stoffet bliver lukket ind ret mod ret. Og når jeg skal ri, så vælger jeg en almindelig ligeudsyning, og så sætter jeg stængelængden op på maks stængelængde 6 mm her. Fordi det er jo en søm, vi bare skal pille op igen. Og så kører jeg simpelthen bare lige en tur rundt i kanten på de tre åbne sider. Og det er simpelthen for at få den side, der ligesom er overfarvet på stoffet, lukket inde. Og så ned ad lange siden her, så alle tre sider lige bliver riget sammen. Så står vi her ved vaskemaskinen, og først vil jeg lige fortælle jer, hvordan det gik galt. Altså den måde, jeg ikke skal gøre det på. Her, hvor jeg fik de her skarpe folder. Stoffet er vasket med retten ud af. Og så havde jeg valgt et helt almindeligt vaskeprogram på 40 grader og med 1400 omdrejninger. De 1400 omdrejninger, det gør, at stoffet helt bliver squeezet ud i trumlen og er med til at give ekstra skarpe kanter. Så det er ikke at anbefale. Så er jeg klar til at skal vaske mit sammensyede stof. Det ligger nu ret mod ret, og vi har riget det sammen, så det ikke kan komme ud med ret siden. Og jeg vælger et finvaskeprogram. Jeg har en på min, der hedder 30 minutter og maks 3 kilo. Og så sætter jeg mine omdrejninger ned til 400, så det er en meget let centrifugering. Det betyder selvfølgelig, at stoffet er mere vådt, når det kommer ud, men vi undgår, at stoffet bliver smasket ind i trumlen, så den får de der skarpe kanter. Og 30 grader, det er nok at vaske sit stof på, inden vi skal til at sy, så vi ligesom får blødt det op, og vi får krympeprocessen sat i gang, hvis der er en krympeproces. Og så bruger jeg bare ganske lidt kolder vaskemiddel. Det her stof er jo overhovedet ikke beskidt, men lige for at få en fornemmelse af, hvordan stoffet skal reagere fremover på vaskemiddel, så får det bare lige ganske lidt. Og det er altså selvfølgelig noget her, der hedder kolder, som er skånsom over for farverne. Så ind med stoffet, vrangen er ud af, og det er syet sammen. 30 grader og lav centrifugering. Det er faktisk keywordet i det her. Thank you.
Så har jeg hentet stoffet ud af vaskemaskinen, og det har sådan lidt fugt i sig, fordi det jo netop kun har fået den her lave centrifugering. Og så er det at pille rigstikningen op, og så ser vi, hvordan det ser ud herinde på den anden side. Det er lige at få fat. Og så har jeg nu et super smukt stykke stof her, og overhovedet ingen skjolder eller streger er der på her. Så en kæmpe stor forskel fra turen med de 1400 omdrejninger til denne her, hvor det er på 30 grader og med 400 omdrejninger. Så tænk lige en tand om, når du skal i gang med dit syprojekt. Det hele det starter med første bevægelse og få et godt resultat. Det er også at få vasket stoffet ordentligt inden. Så rigtig god fornøjelse.